Jeg står her med Mette Poulsen, som lige har spillet sin første kamp i holdturneringen mod Tyskland og vundet. Hvordan synes du selv, det gik? Det gik overraskende godt. Vi har jo siddet i bus det meste af dagen, så jeg troede, mine ben var lidt tungere, men jeg synes egentlig, at min bevægelse var fin nok. Og jeg vinder sikkert de to sæts, så det var positivt. Det er jo starten på sæsonen. Hvordan føler du dig spillemæssigt? Det er jo klart, at sæsonen er lige gået i gang, og vi er en grundtræningsperiode PT. Så det er jo ikke det bedste spil. Jeg kan forvente mig selv, men jeg synes egentlig, det gik godt i dag. Og så jeg synes egentlig, min form er fin nok, og spillet de fungerer faktisk bedre, end jeg havde regnet med. Så positivt. Som sagt, så er det jo starten på turneringen, og nu her i weekenden, så går Langefeldturneringen i gang. Hvad er dine forventninger til den turnering? Mine forventninger er, at jeg selvfølgelig gør det godt. Det er en udviklingsturnering, hvor en masse ting skal prøves af. Samtidig vil jeg gerne nå langt og prøve at vinde, hvis det er det, jeg kan gøre. Så jeg tager selvfølgelig en kamp ad gangen, og så må vi se, hvor meget det bliver til. Tak skal du have.